Tetra Pak Processing Systems er en del af Tetra Pak-koncernen, som arbejder med produktionsudstyr til fødevareindustri og med emballage og nok mest kendt for mælkekartoner. Vi her i Aarhus arbejder kun med produktionsudstyr til iscremeproduktion. Vi startede med at bruge 3D-print, fordi vi fik en udfordring på et udstyr, som ellers ville have blevet meget tungt og meget dyrt og ville have været svært at lave hygiejnisk. Vi startede 3D-print med, at vi faktisk var på et kursus nede på Teknologisk Institut i 3 dage. Derefter så producerede vi en del mock-ups og prøvekomponenter på vores egen FDM-printer, inden vi så overførte dem til printerne på Teknologisk Institut, hvor vi kunne printe de rigtige modeller. Komponenten, vi kigger på her, er egentlig en fordeler-manifold, hvor man kan køre 2 forskellige farver is ind. Så er der en række fordelerenheder med ventiler, hvor vi kan justere flow og hastighed. Og efterfølgende kan vi så koble en eksploderingsdyse på, hvor vi egentlig udformer selve det færdige produkt. Til den her komponent er 3D-print interessant, fordi at vi kan designe den og fremstille den som en sammenhængende komponent, hvilket er vigtigt i den her applikation. En speciel ting ved den her komponent er, at den er patenteret, samt den er finalist i TCT Award. De fremtidige perspektiver for 3D-print hos Tetra Pak er, at vi begynder at bruge det mere og mere. Både til simple konstruktioner og beslag og hjælpekonstruktioner, men også decideret til produkter, vi bruger direkte til produktion af iscreme. Tidligere blev den her dyse til is, den blev fremstillet i rustfrit stål svejst op. Nu er vi over til at 3D-printe den i metaldetekterbar nylon, som er godkendt til fødevarekontakt, som også gør, at vi kan lave mange flere fede rundinger, så det bliver meget mere rengøringsvenlige, end det har været tidligere. I den her komponent giver 3D-print os den fordel, at vi har et meget hygiejnisk design, som er vigtigt i iscremeproduktion. Derudover så giver det vores kunder værdi, fordi de kan hurtigt lave nye produkter, og det er en trend, vi ser i markedet for iscreme. En komponent som den her, der er 3D-printet, den giver os en konkurrencefordel, dels fordi prisen er væsentligt lavere. Vi har en høj hygiejne, og så gør det, at kunden kan lave nye, spændende produkter med meget kort horisont.